endelig snart frisk. Efter en dag på arbejde og nu aktiviteter med prinsessen, er det nu høj tid for mig at slå mig komfortabel i den støve en stykke tid. For det er til rulle op i sengen, før at sove, indtil alarmen rundt 6 i morgen tidlig for et nye liv. Det kulde synes til at være at give op, og det føles som jeg er ved at få Guds nær. Men vil være godt, som sædvanligt, ikke råbe her, for det kommer over broen.